Min alder er? Og min alder er... Vil det være mærkeligt, hvis din alder var i et forhold med en 15-årig? Ja, det vil det være. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænker så meget over det. Det vil det være. Det er Okay. lige, men det vil det være, ja. Mikkel, er din alder gået pension? Ja, det er de. Max, er din alder stadigvæk i alderen, hvor de tager på klub? Nej. Okay. Mikkel, er din alder en alder, hvor det er en 50-50, og man har i morgen med? Nej, det vil jeg ikke sige. Okay. Max, hvis din alder blev set gå hånd i hånd med en 5-årig, vil man så tænke, det er faren? Ja, det vil man. Okay. Mikkel, vil det være uvandt, at den her alder dør af naturlige årsager? Nej, det vil jeg ikke sige. Okay. Max, vil det her betegnes som en sen alder at få sit første barn i? Ja, det vil det. Okay. Jeg vil Godt spørgsmål, det der. Jeg vil nok den nu. Mikkel, er din alder ældre end gamle Ole? Nej, det er det ikke. Jeg tror, jeg er ved at være der, hvor jeg kan smide et bud, Max. Jeg gætter på 36. Ikke 36, nej. Mikkel gætter på 83. Det er forkert. Damn! Max, er din alder 40? Det er ikke 40, nej. Mikkel, er dit tal 84? Nej. What? Max, er din alder 35? Det er ikke 35, nej. Hvad? Mikkel, vi går med trekantens ånd og siger 69. Det er rigtigt. Er det? Hvad? Mener du? Hvor får du den fra? Mener Du du er det? ikke engang i nærheden. Ja, det er rigtigt. Puh!